så det må vi have. Jeg skal have visuel kontakt med den hele tiden, ja. Men altså, jeg kan bruge begge dele til sådan at styre den derhen, hvor jeg gerne vil. Den går ikke tættere på end det der, altså for at få det nøjagtigt. Det er fint nok deroppe, hvor den er. Den er i 50 meters højde nu, det er rigeligt fint. Man kan sagtens gå tættere på, det kommer ind på detaljegraden på billederne, hvad det er, man gerne vil have med. Jo.